Stig, min ven. Du blev udvalgt. Nu skal vi dræbe kongen. Okay, men for denne opgave har du brug for et våben. Og 2 valgmuligheder. Den episke ske. Kniv. Okay. Det er dit valg. Hvor lang tid har jeg til at vælge? Al den tid, du har brug for. Okay, ja. Det går nok meget her. Ja. Jeg tager en episk sten. I'm on a horse! I'm on a horse! Take a good hard look, cause I'm on a fucking horse! Jeg er en konge, jeg bestemmer over mig selv. Jeg er en biskop. Jeg kan lide børn, og kirken skal have magt. Jeg kan lide at røre ved mig selv. Jeg kan lide at røre ved børn. Jamen, jeg er bare en konge. Kirken skal have magt. Nej, fordi jeg vil have magt. Fordi... Vi bliver ikke enige. Jeg Nej. siger på dig. Jeg dræber dig. Mig og mine underhåndlanger har forberedt os på at dræbe kongen. Vi har tænkt på den 21. november 1286. Den 21. der skal jeg noget med børn. Kan vi den 22. Kan vi det? Måske om aftenen. Går det? Okay. Deal! See you later. Arr. I'm on a horse! I'm on a horse! Fuck! I'm not a dog! Snakke. Lad mig lige slippe min ske. Underhåndlanger, vil du tælle min stik? Ja.